Hej alle sammen, og i dag vil jeg vise jer, hvordan man hacker Cookie Clickers, tror jeg nok det hedder. Cookie Clicker. Nå, det hedder Cookie Clicker. Og jeg tror bare, jeg viser begge to. Den nye og den gamle. Jeg tager den gamle først. Okay, jeg har været inde på den. Reset, den der. Så trykker vi lige nogle gange her. Kommer lige op på 30. Trykker vi op på import save her. Og kopierer det. Og trykker vi bare OK. Og så laver vi et tekstdokument. Og trykker det ind her. Så går vi lige herind igen. Vi hedder 30. Og der er kun en, der står med 30. Så er det den der. Så kan vi lige slette det. Så skriver vi lige nogle nitaller her. Så trykker vi på Shift. Ctrl A, så kopierer vi alt sammen. Og så Ctrl C for at kopiere det. Så trykker vi på Import Save. Så trykker vi. Men der er to måder at gøre det på. Vi har det, hvor man bare kopierer og sætter det ind. Og så har vi, hvor man trykker Ctrl C, og så går vi hen og Ctrl V. Og så trykker man bare OK. Så skal I se her. Så har vi masser af penge. Så kan man bare, money. Sådan nogle ting, ikke? Nej, hvor det er lækkert. Så kan man også fuck det helt vildt op, ikke? Trykker 101 her. Der var lige en, der lægger på det. Og så Ctrl V, og så import der. Så skal I se, at vi har 1000. Men det lægger en del. Det lægger ret meget, hvis man gør det. Så jeg vil råde jer til at lade være med at gøre det. Nå, men så lad os hoppe over til den anden version der. Og det giver jo ikke særlig meget. Nå. Så tager vi den nyeste version. Den har jeg også lige været inde på. Sådan der. Så trykker vi lige på. Og det er faktisk lige meget. Lad os bare gøre det alligevel. Og man skal have Google Chrome for at hacke det her. Den her i hvert fald. Så højre klikker jeg på, og så vis diktater om elementet, tror jeg nok, der står. Egentlig. Så går jeg ind på konsol, og så skriver jeg game.cookie, og så i limet. Jeg tror nok det er sådan. Og så bare det, I vil skrive. Nå, jeg har det på et papir lige her. Nå, ja. Så kopierer I det her, som er nede i beskrivelsen. Så kopierer I det her ind, og så skriver jeg bare det, I vil have. Som jeg vil gerne have det der, så kopierer jeg det bare ind, og så får jeg det. Så kan jeg kopiere. Så kan jeg lige købe nogle ting her, så vi kommer ned på 0 igen. Og det kan vi selvfølgelig ikke vende. Restart. Reset. Okay, så kunne I nok se, at der var en til command her. Den kommer også derned, for jeg overgår ikke. Så nå, men skråstreg, JS, det gider jeg sgu ikke. Nå. Så går jeg ind på konsol igen, så kopierer den her ind. Den her, den gør, det kan I bare se. Når jeg trykker enter, så kig derop på cookien.
Kan I se det? Så stiger den af sig selv, uden jeg gør noget. Det er meget smart, faktisk, hvis man tænker over det. Ja, hvad med så? PP-fest, den har været inde på. Nå, men jeg tror bare, det var alt fra mig. Nu til dig, Sække. Money. Money, money. Money, money, money. Nå, men vi ses alle sammen. I må have det rigtig godt. Bye.